Sådan der. Nu har kogespanden, den nye Valentin kogespand, så kørt i ungefær 4,5 minut. Og vi kigger lige. Man kan næsten høre det. Det er lige før, at det koger. Hernede, der er bare lige lagt nogle ordentlige måder folkekævler ind. De kører lækkert. Bum. Herover har vi lavet en stak huller til udluftningen. Peter Clausen står i solen og kigger på. Men så er der gang i overfladen. Så koger vandet. 5 minutter. Den er også nice. Jeg kan lige prøve at se her, at den er beregnet til, at den her gryde den kan stå helt ned i. Det er sådan en gryde, den størrelse her. Men kogespanden er jo bygget til en anden også, jo. Nemlig den store gryde. Sådan der. Og den bor også godt ned i. Yes. Sådan bygger man kogespanden.